Så er jeg på Gjern Skibakke. Det er jo en vigtig del af forretningen. Det er sådan, at jeg driver en helt særlig forretning, som lever af at sælge godt humør. Og så er det min fornemmeste opgave at sørge for, at hylderne er fyldte med det gode humør. Og det gør jeg så ved sådan en tur hernede, at hvis I kigger, vi kan fornemme, at der ligger en lille bakke her, en lille pukkelpist og en lille hejs. Og nu tror jeg, at servicegisen, jeg kører ned og får mig en kop kaffe. Så er vi endt på en børnevenlig udgave af Aftenstigen med kaffe og varmt kakao. Jeg sidder på en bar, som kører meget lidt på Kælkebakke, som han har ret styr på.